Mit navn er Adam Hansen. Jeg er datamatikerstuderende ved EASV. Jeg har valgt datamatikeruddannelsen, fordi jeg brænder for IT og udvikling. Mit mål er at kunne tage et IT-job bagefter, eventuelt som programmør, men om ikke andet udvikler. Som datamatiker lærer man at konstruere software, applikationer primært. Men i det hele taget så lærer du, hvordan man bygger software op, og hvordan laver man arkitektur, inddeler det i forskellige lag, så det er lettere at arbejde sammen med andre programmører og udviklere i verden. Det, der er så godt ved lærerne her, er, at deres faglige kompetenceniveau er virkelig højt. Man kan mærke, at de har været ude at rode med tingene selv, at de har arbejdet i virksomheder. Og den erfaring, de så henter med ind, den er guld værd. En rigtig god årsag til at vælge en IT-uddannelse i det hele taget er fremtidssikring. Du er sikret til at få et job, og det er vigtigt.